solen den brændte. Ja. Jeg kan godt lide det. Det lugter. Kig, kig. Så. Kom så bare lidt heroppe af. Det fik jeg ikke med, Bo. Jamen, jeg fik også lige video. Jeg skal bare mærke med mig, sikkert. Yes. Så sender vi ind til 65 ferie, så reklame på. Yes, vi kan det hele. Smil til fotografen, flot!